Mor, vi starter nu. Kom nu, mor. Jeg har tændt den. Hvor ser jeg fedt ud. Okay, vi beholder den farve. Vi har været i gang med at male i går. Min mor, hun skulle male Mys værelse. Det skulle være sådan... Var det sådan lidt mørk, eller ikke bordeaux-rød, men lysere end det. Hvad hedder den farve, mor? Ja, det der... Hvad hedder det? Det her. Så også i går, mens jeg ligger og sover, og så beder min mor om, at My, hun skal komme over med det her farvekort her, for at jeg skal vælge min yndlingsfarve. Hvad fanden var det for noget? Jeg lå bare og sov. Jeg bare, ja. Men hvad fanden var det for en farve? Det var vist den. Det var vist den her farve. Det var den der farve, det skulle være, ikke? Nej, er du syg? Den der lyser. Nå ja, det var den der, det skulle være, men det endte med at blive den her, eller sådan noget, ikke? Gjorde det? Den her. Nå ja, den her, det er hvad vi fik den blandet til. Fordi røverkøb, de lavede ordentlig røveri på mig. De snydte lige min mor. Så min mor, nu sidder vi og filmer på den her. Mor, skulle du ikke have briller på? Jo. Skulle jo lige finde dem. Ja, jeg er jo stadig i en alder, hvor man kan vise sig selv uden make-up. Min mor, hun er jo blevet for gammel. Hvad med My? Skal du være med? Nej, okay. Det er kun mig, der kan lide at være skærm. Nej. Men nu har meget min mor jo... Nej, hvad fanden var det, jeg var i gang med at skulle sige et eller andet? Nå. Men jeg vil også have sådan en iPad her, som min mor har, eller det er så sådan en tablet, hun har. Hun var lige i Telia for at skulle have et... jeg har jo givet min mor gennem de sidste 2 år. Først har jeg givet hende en iPhone 3, den blev aldrig brugt. Gav en iPhone 4, den heller ikke blevet brugt. Den betalte 5.000, mand. Hvad? Jeg har fået betalt 5.000 til dig. Gur du dig, mand. Men så fik min mor den iPhone 4, og den har så ligget i et halvt år eller sådan noget. Og nu har hun så endelig fået købt sit skide lorte SIM-kort til den her telefon her. Og så er hun inde i en Telia-butik for at få det her SIM-kort, og så ender hun med en... Ja, nu har hun vist noget ekstra internet, og den her tablet her, og så lige en ekstra Telia-regning. Ej, for fanden, altså. Men ellers så var min mor, vi har jo ikke haft kontakt med hinanden i... 32 dage, og der er nogen, der tænker, det er virkelig meget. Men det er det for mig og min mor, fordi vi er vant til at tale sammen hver dag. Men eftersom jeg var så dum og prøve at give Burim en chance til, så valgte min mor at sige, at det ville hun ikke være en del af, fordi hun kunne se, hvor ødelagt jeg blev. Og som hun sagde, min personlighed den simpelthen visner, når jeg er sammen med ham. Så mens jeg har set ham, har jeg bare hele tiden haft en fornemmelse, eller den her fornemmelse, jeg har haft i 2 år, er der bare noget, jeg skal finde ud af. Og så tog jeg mig sammen, og så gik jeg i gang med at lege detektiv. Og når jeg først går i gang med at lege detektiv, det er lige før jeg burde ansætte sit detektivbureau, så finder jeg alt hvad jeg vil. Så jeg fandt ud af en masse ting om ham, og så fandt jeg ud af, at han kun har været sammen med mig for selv at blive kendt. Og som I nok har set, så I kunne se, at der har været rigtig mange ansøgninger. Eller jeg har i hvert fald lagt en af dem ud, hvor man kan se. Ja. Har du ikke fået solbriller på endnu? Jamen, jeg vil gerne have haft de der mys, de der, man får små øjne i. Men sådan er det. Sådan er kærlighed. Men ved I hvad? Jeg er faktisk ikke engang... Jeg er totalt lettet over, at jeg har fundet ud af de her ting her. Jeg er faktisk ikke engang ked af det. Hvad fanden har jeg mistet? Jeg har mistet en falsk starfucker. Det kan man virkelig bruge meget til her i livet, hva'? Det må jeg sgu nok sige. Og så overvejer jeg at købe en hund til Lukas, hvis jeg må have 2 hunde hjemme hos mig selv. Men det må jeg sikkert ikke. Men kom nu, mor, mand. Jeg har fandme optaget 3 minutter. Kan man se, at jeg har fået trænet numse? Ej, mors... Nej! Mors balle. Mor, hvordan er det at sove med dem? Ja, der er altså rodet, fordi vi er i gang med at... Vi er i gang med at male. Hvad? Og sove med dem? Ja, du har fået røv. Ja. Jeg har fået ærgerligt. Ja, mor, kom nu over. Man kan næsten ikke se dig. Du står i lyset. Vi har fandme optaget meget. Mor. Nej, mor, kom nu for fanden. Ja. Kom nu. Ej, dem kan du ikke have på. Hvorfor? Jamen, Hvis jeg krummer, så bliver jeg lige slået hovedet. Nå, mor. Ej, hvor ser det ud. My, du skal slet ikke sidde der. Og Lukas, han ligger her. Han er helt flad ud. Ja, nå ja. Nå, så så hun ikke så godt ud alligevel. Hvad så, mor? Hvordan var det ikke at have kontakt med mig i så lang tid? 32 dage. Det var... Vi sætter den her. Det kan vi ikke læse den op af Lukas.
Nå. Det var... hvorfor får jeg se, hvordan det der gør? Den der ringe der. Ja, jeg skal lige have halsterklæde på. Jeg skal begynde at gå med små Mor, vi har fandme... Ej, man kan ikke sætte den på pause. Nu finder den igen. Nu skulle du lige have halserklæde. Sådan. Mor, skal vi smile? Nej. Mor, prøv at se din arm. Og så kan folk ikke forstå, at jeg ikke kan lide alderdom. Mor, vi kom fra en meget så my. Hvad siger du? Hvordan var det ikke at se din søster i så lang tid? Hvad? Mor sagde, du begyndte at græde her den anden dag. Fordi du savnede mig. My, hun har kamera for. Hvem har været her? Hvad er det? Der er en, der har taget røven på den. Nå. Sådan her. Jeg havde regnet med, at Joy ville komme hjem sådan her. Lukas, du skal lige være vores... Den fortabte datter vendte hjem i går. Nej, men så kunne du også være med. Jeg går med burka. Var det sådan, du troede, jeg vendte hjem, eller hvad? Ja. Hej, mor. Hej. Nej, jeg har det rigtig, rigtig godt. Jeg har virkelig frihed. Det kan jeg fortælle dig. Jeg har aldrig følt mig mere fri. Aldrig. Og så sådan et, det her, det er det første måned. Hej, mor. Jeg har det rigtig, rigtig godt, og jeg er så fri. Næste måned. Hej, mor. Det går rigtig, rigtig godt. Vi har det så godt, og jeg har så meget fridom. Så næste måned. 3 måneder efter. Hej, mor. Jeg vil bare sige, at jeg har det rigtig, rigtig godt. Jeg har virkelig frihed. Det er så stort, mor. Du har virkelig taget fejl den her gang. Hej, mor. Bare sige, det går godt, og du må endelig ikke tro, at jeg bliver undertrykt. Hej. Jeg må godt spille Yatzy. Du er godt. Du må ikke... Men din bøsseven må ikke stå. Så kan den ikke bare stå, altså. Lukas. Må han altså ikke gøre noget. Nej. Den ikke bare kan stå. Sådan. Hallo, venner. Prøver vi igen efter 7 minutter. Det er vores eget... min mor og jeg og min søster. Så kom herover, My. Nej. Hvorfor? Kom nu, Mølle. Ej, hvor ser jeg stå. Skammerens datter. Ej, mor, du føler dig rigtig lækker i det der, du gør. Det gør jeg faktisk. Ja, det kan jeg godt se. Du er helt skjult. Ja, og jeg synes faktisk også, at mine arme ser meget godt. Og jeg har taget på. Og jeg ved godt, jeg skylder jer en træningsvideo, men... Og plus opdateringer. De der smøgfinger der. Og til nat, så kom du ind til mig, så har du bare ligget og sovet, du ved, med hånden over. Og hvis du er mig, så lige pludselig får du, hvad fanden det der lugter af askebær? Så er det ikke fingre! Og så tog jeg lige din hånd væk. Han lugter også af kaffe. Hvad med min gamle ost? Den hed ikke. Jeg troede, det var Gamle Ole, men den hedder Gamle Oles farfar. Var det ikke far? Nej, Gamle Oles far, ja. Og så har vi lige spist en ost i dag, der hedder fedt og kras. Det var faktisk ret god. Ja, den var. Det var sådan ret creme. Der var godt kras i. Ja, det var faktisk meget god. Men ja, mor, du er muslim. Men, Hvad vil du sige? Jamen, jeg vil jo sige, at grunden til, at jeg stoppede kontakt med dig den her gang, det er jo simpelthen fordi, at jeg ville ikke have det siddende på mig, at det var min skyld, at hvis I gik fra hinanden. Og plus jeg gjorde det for, at jeg vil have, at du skal lære at sætte pris på det, du har af familie. Og hvis man hele tiden ser det samme, så tager man det for givet. Sådan er det tit. Hvorimod, at hvis man lige pludselig prøver for første gang at undvære en meget, meget vigtig del af ens liv, for eksempel sin mor, så finder man faktisk ud af, hvor vigtig hun er. Og det var det min teknik var, taktik, om man vil. Og så også plus, at jeg bedte rigtig mange bønner om, at du skulle finde ud af selv,
hvordan manden var. Ja. Og jeg synes, det var så fedt, Men at yes, ja. du kom ind, og du fandt de ting. Og Gud lå Det er at også se. det, som jeg også sagde til ham, da vi fandt sammen igen, der er skjult ting for mig. Jeg finder ud af det, uanset hvad. Når det er, du lyver, du kan ikke skjule det for altid. Det, man finder ikke for altid ud sådan af en som mig og dig. Det kan man ikke. Nej. Vi finder altid ud af det. Altid. Altid. Og det starter altid med vores hjerte, eller vores Man mave kan mærke fortæller det. det. Ja, mavefornemmelse. Og så må man følge op der. Og så skal man bare lære at lytte til den, ikke? Jo, og så skal man selvfølgelig også lære ikke at være paranoid. Men man skal også huske igen, at når alle de andre ting, man har kunne mærke i ens liv, de har været rigtige, hvorfor skulle det her så lige være forkert? Ikke? Ja, så man skal lige Men det var rigtig fedt, da du ringede i går til mig og My. Og Tude! Ej, jeg startede ud. Hej mor, hvad laver du? Nej. Hej mor. Hvad laver du? Ja, altså jeg vil helst ikke ringe, fordi du skal ikke tro, at jeg bare ringer for at, hvis der er, når der er problemer. Og så hylede hun. Og hylede jeg? Ja. Nej, du er lige kavalergang hele tiden. Nej, kan du ikke rykke lidt til dig? My, kom nu, fordi nu har jeg lige sat. Nej, My, kom nu. Det her, det er familien Kuletsky. Ja. Og ved du hvad, så ned og sker ned og handle. Ja. Ej, mor. Men det der er fedt, ikke? Det er, hvorfor er der så mange, der siger, at de bliver skaldet eller mister deres hår efter hot fusion? Prøv at se, hvor meget hår jeg har, og jeg har lige haft hot fusion i et helt år. Hvorfor har jeg så meget hår stadigvæk? Og det her, det er mit eget. Hvad fanden er det for en? Nej, har jeg sovet med den? Ej, altså, jeg har så meget hår, at der kan være der kan være alle mulige ting. Fuglerede og rotterede. Jeg har også meget hår. Ej, I seriøst, nå, Mismiu, prøv lige at komme her. Prøv lige at tage Mismiu her også. Du skal ikke bære med mig, fordi... Mismiu, kom lige. Kom, Mismiu. Han har lort i nummeren. Mor, tag det. Nej, jeg vil ikke have de der tørre rester op i sofaen. Kom, Mismiu. Buddha. Ser vi Buddha. Buddha er også blevet Efter Buddha, hun blev vaccineret, eller kastet eller steriliseret. Så er hun blevet... Ja, mor, det handler om Men Buddha. jeg vil gerne lige vise, om jeg har nogle muskler stadig. Det her, det er Buddha. Hun plejer at veje 3 kilo. Så blev hun så steriliseret. Vi synger en sang. Jeg hedder Buddha. Jeg var engang en lille pige. Men nu er jeg så stor. Og jeg kan trumme på min mave. Bum, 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 bum. Du, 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 du. Buddha. Buddha mod alla go alla alla Buddha for fanden. Og så er Buddha sådan en dår mamma. Hvor Mismiu. Buddha Mismiu sidder derovre. Buddha er hun ikke sød? No. Men mor, det er så sjovt, fordi hver gang vi skal optage, ikke? Så begynder du altid at viske. Ja, det skulle være klart, du skal da ikke sidde og filme over i rummet. Ja, Nej, Buddha skal lige trumme. Se hvad jeg kan, se hvad jeg kan. Prøv at se, læg lige mærke til krøllen, ikke? Kom og se det alle mand. Jeg kan slå på trummen nu. Det plejer jeg ellers ikke at kunne. Na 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 na. Nu gider Buddha ikke mere. Buddha er så tyk, hun kan ikke rejse sig op, fordi maven er så tom. Hun prøver, hvad er det der? Ligger hun og kilder sig selv med maven? Med den der? Nej, Nej, er det helt? Ej, det er lige før, jeg stopper.